Hej med jer. I dag vil jeg tage med på artsjagt efter mikroarter i ferskvand. Det foregår både om dagen og om natten, og frem for alt er det med meget, meget små kroge, små avn, men kan egentlig udføres med næsten hver grej, man nu har stående hjemme på hylden. Om det er spindestang eller fluestang eller hvad. Der skal bare tynd forfang til, bitte, bitte små kroge og små stykker regnorm eller små stykker mad, ikke hvad man nu har liggende. Eventuelt små stykker brød, afhængig af hver arten, man fisker efter. Det er noget mikroartsfiskeri, man kan drive uanset om man er voksen eller barn. Og det kan jo fx netop være en fin lille dyst at lave på en sommerferie med børnene, en lille artsjagt i søen. Klassikeren, når man kommer til en sø med f.eks. orm og prop eller spinder, jamen det er jo små geder, det er arbor, det er skaller. Man tager med de her meget, meget små kroge på og fisker med let grej, jamen altså så kan man opleve at fange de mest fantastisk flotte, farvestrålende arter, man ikke har set før. Få nogle nye arter på sit tv. Jeg tager polariserede briller på nu og går ned til vandet her. Det er en helt almindelig klassisk dansk stor sø her, hvor der er offentlig adgang. Og jeg tænker at se, om jeg kan overliste en af de her helt små hundestejler på en meget, meget lille krog. Så se med her. Der er mange fisk at fange i ferskvand. Mange flere, end man tror. Her er en guldfisk, eller en sølvkarusse, som den også kaldes. Her en lille løje, fanget i gudenåen. Her en lille, fin rudskalle, som kan blive meget større. Her en strømskalle, fanget i strømvand. Og her minsanden i en solabor fanget i en ørredsø. Sidst en lille hork, men mange flere arter venter derude. Du behøver ikke det helt store vilde grej til sådan noget artsjagt her. Du skal selvfølgelig bare have en fiskestang, og det behøver ikke at være sådan en utrolig UL-stang som den lille her, selvom det selvfølgelig er sjovt at fiske med. Det kan også være en helt almindelig fiskestang på 6, 7, 8, 9 fod, hvad man nu har liggende. Linen her, det er en 0-10 flatline, men har man bare almindelig nylonline på, så går det også fint. Fisken er i bund og grund fuldstændig ligeglad med, hvad for et fiskegrej du fisker med. Den er kun interesseret i den krog, der sidder nede forinden, og det navn, der er på, og hvordan du selvfølgelig præsenterer den. Så lad være med at bekymre dig alt for meget om for fancy-smancy grej. På den her stang, der har jeg sat en lille bitte prop på. Det er nogen, man kan købe ofte i flere forskellige størrelser og ark. Man kan ofte købe dem, hvor man også laver bundfang, for det er sådan nogle flydeperler til det. Flot her, det er med sådan ligesom en gennemløs type her, så man kan skyde den op og ned af linen, afhængig af hvor dybt man vil fiske. Så har jeg et meget lille splithavl på linen her. Der. Og sidst men ikke mindst, en uhyrelig lille krog. Dem kan man ofte købe i grejbutikker. Krogen her, som I kan se, den er ikke særlig stor. Det er størrelse 20, vi er i her. Man kan i grejbutikker købe helt ned til størrelse 27. Og bliver man fuldstændig ultranørdet, så kan man købe endnu mindre kinesiske specialkroge. Men jeg vil sige, de her meget, meget små kroge, størrelse 20-27, dem kan I altså fange stort set 99,9% af alle de arter, vi har herhjemme med. Forfangene til den her krog her, det er 0-10 monofil klar line, så fisken ikke er en urod. Man kan selvfølgelig også binde den direkte på sin fletline, men da fiskene de lynhurtigt ser, at der er lidt bedrag i det, så får man lidt færre hug, men fiskene skal nu nok bide på alligevel. Men lad os komme i gang og se, om vi kan fange en af de her smukke hundestejler. Så er der noget, der har taget regnormen. Jeg fik den. Se lige her. Prøv lige at se en fantastisk lille fisk. Træpigget hundestejle. Er det ikke flot? Så er hundestejlen kommet ned i det lille fine akvarie, så man kan studere den nærmere. Det er en fin lille en, hva? Det her, det er altså spas for både børn og voksne. Der kom der en mere.
og lige se øjnene på den her. Er det ikke sindssygt? Kom her, smukke. Der er stor forskel på hannerne og hunder ved hundestejlerne. Farverne på hannen kan være helt vilde, især op til gydetiden. Og når vi er tæt ved gydetiden, så er bevægelser i javnen. Altså hvis du lige rykker om lidt op og ned, eller den navn du har på, eller har lidt farver på nede ved krogen, så går de fuldstændig amok. Det er mega sjovt. En af de små arter, der også er mega sjov at fange, er for eksempel grundlingen. Grundlingen er en ren bundfisk, det vil sige munden vender nedad, så den går kun stort set og søger føde på bunden. Den findes ofte på meget lavvandede områder af søerne, gerne med hård bund, men den findes også i vandløb og åer, hvor der er strømsvage områder, gerne med lidt lav vand og lidt rallet bund. Normalt, hvis man går med de her polariserede briller på, jamen, så vil man ofte kunne spotte dem nede på bunden i dagtimerne. Og i nattetimerne, der vil de ofte godt, kan de godt lide at søge læ, sende ind omkring sten og stensætninger osv. De er ikke specielt bange for lys, så man kan eventuelt om aftenen lige tage en pandelygte på, og så kan man lyse derned, og spotter man så nogle grundlinger, så er det bare på med et stykke regnorm eller et lille stykke fisk, så skal de nup det. Grundlingen bliver op til en 15-20 cm stor, og det er en fantastisk sjov fisk at fange. Og en anden, en fisk, der ligner aborren rigtig meget, det er hårken. Hårken, den har ikke helt arborens striber, den er så lidt mere gylden, gullibrun i det. Har en lidt speciel duft, og rovfiskene elsker den på det, trods at den stikker med nærmest alt, hvad den kan stikke med. Den er dog ikke giftig, det er der ingen ferskvandsfisk, der er. Den er mega sjov at fange, og det er specielt ved den, den er meget lysfølsom om øjnene, så hvis man lyser ned på vandet om aftenen og om natten, så kan man ofte se sådan nogle lysende prikker, og det er ofte hårken, man spotter, fordi dens øjne reflekterer lyset tilbage igen. Det er også en spas mikroart. Så skal vi se, om vi kan fange en lille grundling. Grundlingen er en bundlevende fisk, og det bliver med en lille bitte enkeltkrog her. Vi ser, om vi kan fange grundlinger. Der står nogen ude på bunden. Heldigvis ikke så nemme at skræmme, så vi prøver igen. Ah, det er ret. Et stykke grundling. Fantastisk fisk. Fanget på en lille tyverkrog og et lille bitte stykke regnorm. Den er bare smuk. Så kom der lidt grundlinger. Efter at have fundet en regnorm, hvilket var lidt svært her i tørken, så lykkedes det at fange ikke mindre end 4 i løbet af ganske kort tid. På en enkeltkrog størrelse 20. De virker umiddelbart lidt forsigtige i starten, men ligesom når man først har fået gang i den første grundning, så kommer de altså bare. Og de elsker regnorm eller edderkopper, eller hvad man nu lige kan finde i området. Stankelbenens kroppe er også en mulighed, hvis man bliver lidt desperat, eller skinkestykker. De er ikke så kredsende. Og så er de flotte. Tak fordi du kiggede med. Husk at abonnere på min kanal. Hej hej.